om det der fra første gang. Det kan vi godt se på tilløbet, altså, eller sparket. Altså, der er meget stor forskel på, hvordan du er bagefter, du har ramt. Larsen, central midtbane, 17 år. Hvad synes du er godt? Jeg synes, det er gået godt. Jeg synes, det er fedt at prøve noget nyt og komme ind i den del af fodbold, som man ikke rigtig har prøvet før på den måde. Jeg synes, at projektet har været i forhold til det her med video. Jeg synes, det er fedt at se sig selv og få den direkte feedback, så man kan få den lige 5 sekunder efter man har lavet sparket, så kan man se, hvordan man har gjort og hvad man kan gøre bedre til næste gang. Føler du har lært noget af det? Er det blevet bedre ved at benytte det her? Ja, det synes jeg, det har. Og efter, når man har set filmene, så kan man nok godt se, at personligt synes jeg, det har ændret sig fra første gang til nu. Har du benyttet det så at kigge derhjemme? Altså ud over det, der har været her? Har du trænet ud over det, vi har lavet her? Ja, jeg har været ude et par gange, hvor jeg har så først videoen i går, og jeg har ikke rigtig haft tid til at træne efter det. Ja. Simon. Jeg spiller i Næsby. Jeg er venstre kant, og jeg spiller på første hold ude i Næsby U17. Hvor meget erfaring har du i højsvej? Jeg synes, jeg har okay erfaring med det. Jeg sparker i kamp. Jeg synes, projektet har været? Jeg synes, det har været spændende at prøve at se sig selv på kamera og se, hvad man skulle gøre bedre. Ja, jeg synes, det har været et meget spændende forløb. Føler du har lært noget? Ja, jeg føler, jeg har lært noget, men hvor meget, det ved jeg så ikke. Ja. Altså, men jeg føler, det har hjulpet med video. Det har så givet mening for dig i projektet, eller hvad? Ja, det synes jeg. Ja. Altså, ja, jeg har godt kunne se ideen med det, og at det kan udvikle. Ja, benyttet videofeedbacken ud over det, vi har lagt op på YouTube og kigget andre steder og så videre? Jamen, det har jeg. Jeg har kigget ind på YouTube og set mig selv derinde. Det synes jeg har været rigtig godt. Så jeg kunne følge mig selv. Hvor mange træningstimer har du lagt ud af det? Har du trænet selv? Jamen, jeg har trænet selv også, men altså ikke mere, end jeg normalt ville gøre selv. Jeg træner normalt selv. Men du har ikke fået nogen til at give dig feedback, når du så har trænet selv? Altså, der har ikke været Rasmus eller en anden eller noget film eller noget? Det er bare, jeg tænker bare selv på, hvordan jeg rammer den her. This is the end, my only friend, the end of our elaborate plans, the end of everything that stands, the end, no safety or surprise, the end, I'll never look into your eyes again. Can you picture what will be so limitless and free, desperately in need of some stranger's hand in a